Den sensomotoriske fase 0-2 år. Barnet er født med reflekser. Den føler ved at sutte på ting. Den opnår en slags tryghed ved at holde om fingeren og røre ved dens håndflade. Barnet fortsætter med at sutte på ting. Den sutter og smager på alt, hvad den kommer i nærheden af. Den er opmærksom på sine egne bevægelser og synes det er underholdende at blive ved med at gøre det samme om og om igen. Den sparker f.eks. på ting. Barnet gentager sine handlinger, f.eks. kaster ting ud af barnevognen eller sengen, som i klippet her. Når barnet er 8-12 måneder, finder det ud af, at der er konsekvenser ved dets handlinger, og kan finde ud af, at noget ligger gemt under en pude eller et tæppe. Barnet bliver mere eksperimenterende. Den finder ud af f.eks. at putte figurer ned i en kasse, hvor de passer ind. En putteboks. I videoen ser vi et barn, der gør netop det. Det er også i den fase, hvor barnet lærer sine første ord. I den sidste fase tænker barnet for sig selv. Den kan tænke sig til konsekvenserne, forestille sig ting og vil gerne prøve det af. Barnet lærer her også at sætte flere ord på tingene og sine handlinger. Det danner med andre ord mentale repræsentationer.